Hvorfor tog I lige den? Den bruger lang tid på at få noget at spise. Og så, hvis den har rød, så kan den få. Er der lyd på? Men du har sat den ind i... Du har taget headsetet ind i computeren. Hvilken en af det kan du pege på? Prøv lige at mase den godt ind i computeren. Okay, så gå ind på Discord. Og så, du skal lige finde Discord, så jeg kan se det. Så ude i venstre side, så er der sådan en indstilling